Jeg vil godt have lov til at byde velkommen til Kongeriget Danmarks Hesteforsikring. Mit navn er Flemming Højelse. Jeg er direktør her, og jeg er også dyrlæge. Jeg har reddet hele mit liv, og i de sidste 20 år har jeg reddet på islandske heste. Vi ønsker at lave nogle gode forsikringer til almindelige hesteejere, der elsker deres heste. Dem, der tegner en police hos os, ejer os. Og på grund af den her gensidighed har vi ikke noget krav om, at vi skal give overskud. Så vi er et non-profit selskab. Og det gør jo, at de penge, som vi tjener, kan vi bruge til hestevelfærd. Kongeriget Danmarks Hesteforsikring er et af de ældste forsikringsselskaber, vi har. Det blev stiftet helt tilbage i 1859, så vi er over 150 år gamle. Og det blev stiftet af en kreds af professorer på Landbohøjskolen, som der havde set, at hingsteejere og tyreejere, nu deres dyr døde eller blev syge, så mistede de stort set hele deres formue. Mit navn er Svend Kold, jeg er hestdyrlæge, og så i de sidste 4 år, siden 2011, har jeg været konsulent for Kongeriget Danmarks Hesteforsikring. Inden for Kongeriget Danmarks Hesteforsikring har vi den fordel, at direktøren Flemming Højelse også er dyrlæge, og det gør, at jeg som veterinærkonsulent og direktøren kan tage en hurtig debat omkring et problem med hensyn til en indtegnet forsikring, og derfor kan lave en hurtig afgørelse. Og den måde, det foregår på, det er, at vi får en attest herind fra den dyrlæge, der behandler hesten, eller har set til hesten, og så vurderer vi den, og det gør vi lynhurtigt. Hestevelfærd har altid været højst prioritet i Kongeriget Danmarks Hesteforsikring. I 1859 var det det. Det har det været lige siden. Det er det også i dag. Sådan så i vores dagligdag, der tænker vi på hestene, og vi tænker på hestevelfærd.